Hej YouTube, jeg vil gerne vise en tutorial, hvordan de downloader Deathcraft, som mig og to af mine andre venner, vi skal spille her snart. Den ene er Mathias. Hej med jer. Og den anden det er Patrick. Hej. Så nu laver jeg en tutorial, hvordan I får Deathcraft til jeres Left 4 Dead. Det er et Minecraft custom map lavet, jeg ved faktisk ikke, hvem det er lavet af, men der er i hvert fald en god times tid sjov i det. Så ja, I begynder med at gå ind på Google, Internet Explorer, hvad nu I bruger. Så skriver I Deathcraft 2. Og så skal I markere ind for den her frem. Så nu når I herinde på den her hjemmeside her, som den tager rimelig lang tid at downloade, men ja, det er det helt værd. I kan altid slette den igen, hvis I synes, det var dårligt eller noget. Men I går op og klikker på den her download-knap heroppe. Så vælger I location New York, USA, fordi de andre det er premium og ja, bare premium. Så vælger I den. Så når I downloader den, har I fået den her fil her. Den er lille. Den åbner I så. Og så har I fået den her. Det her map. Eller ja, den er lille fil her. Den tager I bare ned. Så går I ind på computer. Boots. Jeg ved ikke, hvad den kaldte for jer. Jeg husker, med Mathias var den kaldt et eller andet, og Patrick. Men det er noget andet. Boot. Programmer. Så vælger I Steam og Steam Apps. Ja, og så vælger I Common. Så finder I Left 4 Dead 2. Der var den der. Så tager I Left 4 Dead 2 her. Og så vælger I Add-ons. Og så skal I bare trække den derind. Der er ikke så meget andet. Bare tag den, træk den derind. Ja, og så har du sådan set fået den. Husk, du skal have købt spillet, fordi at, du kan ikke få det med den crackede version. Har jeg set mange har spurgt om, men nej, det kan man ikke. Så ja, så skal I bare ind i spillet. Single player eller multiplayer, hvad I nu vil. Og så har I fået den, ja. Så skal I bare spille med jer selv og med vennerne. Håber I fik det gjort, det I ville have. Og det var alt for mig. Ses!